Tor Dresler, en spændende kamp mod Odense i aften. Hvordan ser du fra bænken? Ja, vi er lidt på hende i første. Vi bliver strukket lidt for langt ud. Vi har snakket om at holde holdet lidt mere sammen, så der ikke er så lang afstand fra sidste bak til den forward, der er længst fremme. Og det formår vi ikke helt i første periode at holde balance i, og så gør det utroligt hårdt for os at skal backcheck så langt. Det bærer første periode lidt præg, synes jeg. Heldigvis så står Oscar fantastisk i den periode, og vi er effektive i powerplay. Anden periode lidt mere lige, stadig et lille overtag til dem, men jeg synes, vi kommer godt ud af den overordnet set. Tredje periode, der kæmper vi med næb og klør, og får det point, jeg synes, vi som minimum fortjener med den indsats, vi leverer i dag. Der var en del snak, og det er der altid om dommerne, men I kaldte nogle udvisninger, Odense kaldte nogle udvisninger. Hvordan ser du, der var nogen, der var måske lidt mere afgørende end andre? Jamen det eneste, jeg egentlig rigtig har en kommentar til, det er en ret åbenlys bentakling på Markus, som de ikke dømmer. Og det havde taget to situationer efterfølgende. Gorm Tophold, der bliver ramt ned i det ene hjørne. Heldigvis så spiller han videre, og så kort efter sker der noget, der minder lidt om en slåskamp i det andet hjørne. De to situationer var aldrig sket, hvis den åbenlyse bentakling var dømt. Og det er lidt ærgerligt, fordi der var ligesom, det blev lidt en lavine der kunne være undgået. Udover det, så, ja, så er det som det er. Du nævner også Oscar, I har fået ind som målmand. Ja, fra min synspunkt, og det jeg ser, det er helt fantastisk, hvad han egentlig præsterer derinde i dag. Nu har I ikke lært ham at kende rigtig meget endnu, men du nævner selv, at han er imponeret. Ja, det gjorde han allerede på træningen i går, synes jeg. Meget erfaren målmand, der har højt niveau. Det siger han CV også. Du kommer ikke til Skellefteå for eksempel, hvis ikke du kan et eller andet. Og ja, det blev bare bekræftet på træningen i går, og så det er ikke tid på kampen i dag. Så det er rigtig godt. Det ser vi frem til. Og med efter Røg, han er kommet ind, og den situation, vi står i, så skal man sige, at I blev mere moderate i jeres forechecking og også hele taget spil op ad banen. Og det er som om, at det, hvor meget har det krævet af jer ligesom at sige til spillerne, tag det nu lige roligt, tænk jer nu lige et ekstra gang om, vi er kort på folk, og vi skal ligesom ikke slukke tempo ud af kampen, men i hvert fald komme ned i et tempo, hvor vi kan holde hele kampen. Ja, men det er jo fatlig vigtigt at holde hele kampen, jo, og det er en udfordring, når vi er så få. Og derfor bliver det så vigtigt, at vi vurderer, om vi kan nå op og sætte et pres og skabe en nærkamp, eller om vi er nødt til at ligesom erkende, okay, vi kan ikke komme op og få en nærkamp, så slår vi bremsen i og samlet, og så må vi enten få en spilvending fra midtzonen, eller om ikke andet, så være samlet, når vi kommer hjem, og måske dermed kan få kortere tid i egen zone. Det er nok den største ændring, men på sigt, når vi er fuldt holden, så vil vi jo gerne tilbage og være puk-besiddende og aggressiv og alt det her, men det er bare ikke rigtig realistisk over 60 minutter med så få folk. Skaderne, har du nogen status sådan lige kort på, om der er nogen, der er på vej tilbage? Jeg kan sige det meget kort. Hvis alt går, som vi håber, så har vi det meste af en kæde måske lidt mere tilbage efter breaket. Det håber vi krydser fingre for. Der er kamp mod Aalborg i morgen. Der er ikke så mange timer til, at den skal skydes i gang. I får et point med herfra, og alt taget i betragtning, så er det næsten en halv sejr, for det tillader mig at kalde det. Det tænker jeg også er godt for holdet og til tophold, som kører virkelig hårdt på Aalborg i morgen. Jo, det bliver noget af en maskine, vi skal møde der i morgen. Men faktisk som hold, jamen, vi har mere fokus på nogle detaljer i spillet, og vi skal ligesom måle succes og fiasko ud for det her, ikke så meget på scoretavlen, men det er da klart, point i dag, point sidste kamp, det giver noget til holdet, og det er jo også super vigtigt, men det vigtigste for os som trænergruppe er, at de ting, vi snakker om i forhold til vores spil, at det er det, vi måler os selv på, og ikke så meget måletavlen lige i øjeblikket. Vi krydser fingre for, at der er point på tavlen igen i morgen. Tusind tak skal du have. Selv tak.